Hej kære alle sammen, velkommen til Jannike Web TV. I dag sitter jeg her i Dysekilde, som er en økologisk landsby midt i Danmark, og jeg sitter ved siden af en fantastisk dame, som heter Susanne Veksø. Hun er coachende terapeut, radiovertinne og forfatter av boken Spirituell Inspiration. Og i dag skal vi snakke om kvinnelige aspekter og feminine aspekter, og hvordan vi kan egentlig omfavne vår kvinnelighet mer og mer. Velkommen skal du være, Susanne. Tak. Tusind tak. Vi havde akkurat et dejligt intervju, som du siger, for det var dejligt på engelsk, og det blåste katter her, og det gør det fremdeles. Og da snakkede vi om indre master, eller at følge sin indre stemme, og det må du gerne se på Wisdom from North, det er på engelsk. Men nu tænkte jeg, at jeg ville spørge dig lidt om dette med kvindelige aspekter, det at kunne omfavne sine feminine sider, fordi det vet jeg, du elsker at snakke om. Jeg elsker at tale om det, fordi at jeg elsker det, den kvindelige energi. Jeg elsker også den mandlige energi, men i mit liv så det feminine aspekt af livet med er jo meget stærkt bundet op på sanselighed. Og femininitet, det er jo hvad vi putter i det. For mig har jeg mine idéer om, hvad det feminine aspekt er, og det kan være forskelligt for os alle, hvad vi putter i det. Men i min model af verden, så handler det meget om at favne mit liv som kvinde, mit kald som kvinde. Jeg er kvinde i det her liv. Det er der en grund til, vil jeg mene. Og hvad handler den her kvindelighed så for mig, hvad skal jeg bruge mit kvindelige tempel til, eller min kvindelige krop til, mit kvindelige system, mit kvindelige mindset, alle de her feminine aspekter i mit liv, dem er jeg bare i flow med. Og vi talte netop om at finde den her indre mester i os selv, være centreret i os selv, og der er vi jo, skal vi jo omfavne den krop, vi er i. Omfavne og nyde at være i vores krop, i vores sind, i vores bevidsthed, i det her kvindelige aspekt her. Ja, fordi at det er jo det, en sådan saying, som siger, what you resist persist, and what you accept goes away. Men det er jo mange kvinder, som har vanskeligheter med at acceptere kroppen sin. Yeah. Og det er jo ikke så rart, og det har jeg gjort en del intervjuer om, når vi har et så kroppsfixert samfund, som går på at kvinden skal være så snilslank. Har du klart at omfavne din kropp på dit tempel? Ja, det synes jeg, jeg har. Jeg har virkelig fred med min krop. Vi snakkede også lidt om skyggesider tidligere, og jeg tror, mange kvinder ligger under for, hvad det er, modebranchen dikterer. Og vi må huske på, at modebranchen sælger billeder, sælger idealer, som i virkeligheden er historier. Så i stedet for at længes efter at tilpasse os de historier, som magasinerne tilbyder os, eller medieverdenen tilbyder os, så længes efter den, du er, og længes efter at have fred med dig selv, og have kærlighed til dig selv, kærlighed til din krop. Det er ikke sundt at sige til sin krop, jeg elsker dig ikke. Det er ikke sundt at sige til dig, jeg elsker dig ikke, jeg væmmes ved dig, jeg synes, du er ulækker. Hvad er det for nogle følelser, hvad er det for et engagement og drive, du sætter i gang i dig selv, når du sender de signaler til dig selv? Så start med at sige, okay, jeg har født nogle børn, jeg har fedt på min mave. Hvis jeg ikke kan starte med at sige, jeg elsker det, hvad kan jeg så starte med at elske at sige? Jeg har nogle smukke ører. Så du begynder det små? Ja. Jeg er egentlig glad for min krop. Den holder mig rask, eller den holder mig opret. Den fungerer kroppen i sig selv. Lige meget størrelse og lige meget hvad, så er den jo fuldstændig vidunderligt sammensat. Alle de mekanismer, man kan jo slet ikke forstå det. Det er jo
så amazing, hvordan ens krop er fantastisk. Så start med at lade være med at fokusere på de ting, som du er ked af eller vil ændre. Send kærlighed og glæde til alt det, som du elsker. Og så lad den kærlige vibration sprede sig mere og mere ud og omfavne dig selv. Se din krop som et barn. Vil du sige til et barn for at støtte dit barn? Vil du sige, jeg kan virkelig ikke lide dig, jeg synes, du er grim, jeg synes, hvor er jeg træt af dig. Det vil man jo ikke sige. Man ved jo udmærket godt, at det sætter gang i en negativ spiral. Så tænk på din krop i virkeligheden, som hvad vil du fortælle en, som du elsker? Det var et veldig godt bilde, som et barn. Ja. For da blev det pludselig med en gang, jeg vil jo ikke såre det barnet. Ja, vi er så gode, vi vil aldrig sove børn. Men vi vil sove os selv, og det indre barn, der lever i os. Mm. Ja, ikke? Vi har alle sammen været et barn. Vi har det her indre barn, som den energi stadigvæk er med os. Den indre barn, den indre pige, er blevet voksen og har været i et samfund, hvor at der har været rollemodeller. Nogle sunde og nogle usunde. Så først og fremmest, så må man jo mærke efter, hvad er sundhed for mig? Hvem vil jeg være i mit liv? Hvad er det, jeg længes efter at være? Hvem er min ideelle jeg? Skal jeg se ud som den og den? Hvorfor vil jeg se ud som den og den? Hvorfor vil jeg ikke se ud som mig? Og så sige, okay, tak for den visdom. Hvad er det så, jeg gerne vil? Okay, den som jeg gerne vil være, har den person lighed bedst af, at du taler godt til den, eller du taler dårligt til den? Vi er alle sammen bedst af at blive støttet, elsket, set og anerkendt. Alle dele af os, alle dele af vores krop, reagerer på de signaler og det sprog, vi taler til den. Så start med at tale kærligt til din krop, for den vil støtte dig. Den handler hele tiden på, hvad du tilbyder den. Tilbyder du den overtræning, så prøver den at følge med. Tilbyder du den overspisning, så prøver den at følge med. Den indpasser sig, fordi den elsker dig. Ja. Tror du, at fremtiden vår er mere præget af feminine aspekter? Fordi det hører jeg om og om igen i intervjuen mine nå, i det sidste. Ja. Det er i virkeligheden et dobbelt spørgsmål, fordi man kalder det, jeg ved godt, at der er mange, der taler om det her feminine aspekt, men jeg siger det hele taget, at vi er i et paradigmeskifte, hvor vi alle sammen vil tage en åbne mere op for en spiritualitet, som man måske kan anse for at være feminin, men i det spirituelle er der ikke nogen labels. Der er ikke noget, der er feminint og maskulin, fordi det er i et, så kan man sige, bliver vi blødere og mere rummelige, bliver vi mere favnende, bliver vi mere centreret, bliver vi mere kærlige og som moder kraften? Ja, det gør vi. Det gør vi helt bestemt. Det er jeg slet ikke i tvivl om. Men om mænd ikke også har det i sig, det tror jeg helt bestemt. Om det mandlige aspekt ikke også er lige så spirituelt, lige så centreret, lige så favnende, det tror jeg, det er. Men vi kan begynde at give slip. Vi kan begynde at give slip på de der kæmpe sider. Flygt og kæmpt. Kalder man det også meget inden for stress, kender man inden for stress. Flygt og kæmpe reaktionen. Du møder en bjørn, og du skal kæmpe, eller du skal flygte. Og det er også det, mange mennesker går på arbejde med. Og det er jo jægeren derude at jage. Det feminine aspekt siger, jeg venter, jeg bliver, jeg rummer, jeg favner, jeg passer på, jeg healer. Og på den måde kan man sige, det er helt sikkert noget, som vi alle sammen vil gøre mere og mere. Ja, for jeg tænker også, at kanskje den maskuline energien har mye med målsetting at gøre. Ja. Og jeg ser blandt andet i skolen, så er det veldig mye fokus på mål, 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 mål. Og jeg tænker, at av og til så handler det vel så mye om processen, og det at være moden, bli moden,
før du skal nå det målet, og kanskje la det målet også komme til dig, at det kommer til dig, og at det kanskje en mer feminin måte å tenke på, eller et feminint aspekt. Ja, og gi slipp på å kjempe, og hvile i det. Ja, det kan man si, det er det paradigmeskifte vi er mere i. Folk bliver presset ind i stress for at stresse så meget, til de bliver syge og kollapser. Og når vi så kollapser, hvad er der så tilbage? Så er der centreringen ind i sig selv og det ægte og give slip på at jage og, og være til i stedet for. Så på den måde kan vi sige, at det feminine aspekt trækker os hjem til os selv. Hvor det maskuline er ude at jage. At det feminine holder på lejren. Holder på os selv. Jeg intervjuet en veldig vis dame forleden dag, som heter Dora Thoralsdottir. Og hun sa at det mest skamfulle hos en mann er blant annet sårbarhet. Og for en dame så er det, har det noe med hvis hun får kritik for måten hun oppdrar barna sine på, for eksempel. Og jeg synes det var så stærkt det med sårbarhet hos mænd, fordi at jeg har begynt at snakke mye om det at være sårbar og omfavne sin sårbarhet. Når jeg forstod det, altså når Dora sa det, så tænkte jeg, wow, ikke sant? Da forstår du veldig godt hvorfor det er vanskeligt for mænd at gråte. Yeah. Har du kontakt med din sårbarhet? Jeg har meget kontakt med min sårbarhed, og jeg er så heldig, at jeg både har en datter og en søn. Min søn er meget, meget, eller min datter er meget stærk i sin energi. Hun er meget proaktiv. Min søn er meget, meget sensitiv. I den her tid taler man meget, i hvert fald i Danmark, men jeg tænker også i Norden, om sensitivitet, om sensitive børn, om sensitive voksne. Vi erkender vores sensitive sider. Flere og flere voksne mænd begynder også at kende, at jeg er sensitiv, og at det ikke er skamfuldt, men at det er blot en del af os, der er udviklet. Nogle er mere sensitive end andre. Min søn er jo født i et maskulint aspekt, kan man sige, men han er så feminin i sin sensitivitet. Min datter er så maskulin og kraftfuld i sin power. Så på den måde, så er det, jeg siger, vi rummer det jo alle sammen, men tør vi tillade mere og mere at sige, ja, jeg er sensitiv. Jeg er fuldstændig åben i mine sanser. Jeg tager indtryk til mig, jeg bliver såret, jeg er sårbar, jeg har lyst til at græde. Og jo mere vi kan støtte både vores drengebørn og vores pigebørn i det, så vil vi vokse op med en accept af helheden i os selv. Accept af begge sider. Og så kan begge sider så smukt vibrere og være i flow, sådan så vi kan være dem, vi er. Så fint. Er det noget, du har lyst til at afslutte med, sådan helt på tampen? Der er sikkert en hel masse, men jeg vil sige, vi skal ikke forestille os, at vi skal være alt muligt. Vi skal bare være glade for den, vi er. Og igennem at være glade for den, vi er, kan vi begynde at udforske flere og flere sider. Og lade flere og flere sider i os vokse, i stedet for at begrænse dem. Så lad dig selv folde ud. Lad dig selv vokse, i stedet for at begrænse dig selv. Vælg sundheden i at tale kærligt til dig selv. Omfavn dig selv. Tillad dig at være dig med alt, hvad du er. Hvis vi gør det hver især, så vil vi også tillade at lade verden være, og lade andre være, som de er. Fordi de også kan få lov til at være de smukke mennesker, som vi ikke skal holde nede. Så det vil det være det sidste. Jeg er så enig. Tusind tak. Dette var veldig vakkert, og bare omgivelsene her, og vinden i håret. Det var en magisk stund med Susanne Vekse. Tak, det har været så magisk. Ja. Og tak for at dere så på. Masse lys herfra fra disse kilde i Danmark. Ha det bra.